vej rundt. Jeg tror, vi skal have... Godt lige til selv, så jeg kommer over nu. Ja, jeg vil det, Tommy her. Ja, nå med det. Der var sgu lige en tid på en 7 kilo. Det er flot, Tommy. Tillykke med det. Nu kører det bare i dag. Ja. Nu er sammen lidt igen. Ja, det er fint. Fint. Det er langt for at vente. Bliver for dit downrækker og vand, jeg kan ikke styre det. Står bare nedad, hva'? Så lige ved at gå op i vent lige så stille. Planten ikke styrer.
se det. Sulskoen kalder 11-årig, kom. Og hvad siger Sulskoen? Jeg fik en på 5 for et øjeblik siden. Det er nummer 2. En gang til. Nu har I 2 i båden, eller hvad? Ja, 2 i båden, ja. Lykke. Vi fangede undermåler før og smed en på hvad hedder det, på 4'en, så vi har også haft lidt kontakter her. Kan I se også? Det ligger i nærheden også. Vi kan se på 2 både langt væk, så jeg ved ikke, hvem det er. Ja, det er lidt sikkert, det er vi se. Det er i samme område næsten som i går. Gå også på en anden kanal. Hvordan? Det har jeg også på fornemmelse. Og Michael er på vej hernede, men knækker mig ikke. Har Michael mærket noget? Negativ. Gå en op. Det er bare I opper på. Det er i hvert fald den vildeste, vi har haft i Oslo. Ja. Og den største. Jeg vil lige se nu åbne dæk først. Men den er handlet mig godt nok. Kigger vi til Sølvdel. Igen, han er ild. Sølvdel her, kom. En ned. Kom så. Slag. Nej, det Nej. Det er slet ikke en lille smule her. Ja, du sviner. Ej, den er flot. Han var oppe i nærheden af de 15. Ej. Det var en dejlig fight. Ja, det var han nemlig på min Berkeley 8-fods bløde stang. Og 30 gram jæs, hva'? Hvad du har væk, den har du af. Den er rigtig flot. Den skal du have billeder af, mens den er så blandet. Den sidder godt der. Der sidder kun en krog i undermunden. Gør den det?
Skal du have tang? Jeg ved ikke, hvor den er henne helt ærligt. Den ligger oven i kasse. Oven i kasse der på bag stolen. Var den ikke det? Nej, den ligger oppe i forruden. Den holder faktisk på kameraet. Plads. Videokameraet. Så skal jeg lige have den der skubber væk, så kan jeg sgu ikke komme der. Kæft, den er flot. Jeg skulle kun lige en 10 plusser. Det er utroligt. Jo. Det er lige en 10 plusser. Skal jeg holde den, imens du fotograferer? Ja. Jeg har den lige den her fisk. Vi kan jo ikke sende parallelbilleder i det. Nej. Her kan det rigtig. Ja, du skal lige... Jeg skal først have skyllet lens rundt derinde. Så skal vi ikke bare næsten få sat, altså der bagefter. Hvad siger du? Jo. Så